Hej YouTube, PX2.0 her med afsnit 4 af vores Let's Play. Vi har som altid Felix Jackson og Oliver G og K og Street Trend og Jeppe 622, han står her. Og så har vi en gæst med i dag, han hedder Mikko 34221. Ja, ja. Så skal du ikke løbe væk fra mig. Og han er bare virkelig nice. Ja, han han har en tendens til altid at forsvinde. Og han elsker kage. Men han tager lidt til altid at forsvinde, han spawnede endda et andet sted end her. Ja, det gør jeg også. Nå, så er det sig, det er lidt underligt noget, men det kan godt finde på at flytte. Jeg lavede lige et interview med dig. Er det ikke rigtigt, du elsker kage? Nej. Skål for det. Ja, ja. Glas. Du elsker dig kage. Det kan jeg ikke til. Du elsker kage, men du kan bare ikke lide det. Var det ikke noget med, at det magtede jeres ting? Jo, men jeg er gået og fandt noget nyt iron, ikke? Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tror Notch, han er kristen. Fordi det, jeg synes rigtig meget, at terrænet... Det er svært skøjelsen. Jamen, jeg synes bare, at rigtig meget af terrænet, det her er sådan nogle kors over det hele. Prøv at komme og se her. Kors? Se, jeg tror også, det er lidt tilfældigt, men det er ikke nej, noget. Han er kristen! Han er kristen! Og hvad så, hvis man er kristen? Ja, så man... Så er han fuld, nå. Hvad så, hvis jeg havde sat den ene af dem her? Så man dum... Så er du fuld! Så er jeg kristen. Hvis man er kristen, er man dum i ansigtet. Simpelthen. Du er så dum i ansigtet. Nej, jeg er ikke kristen. Og det går helt ned til bedrock, det gider jeg ikke. Kristelig fag, vi ved. Hvad mangler vi? Jo, for sådan, vi skal bygge noget på det her tørreste. Som du virkelig er i gang med, kan du holde det? Jeg er faktisk gang med at lave... Hvor lang kommer den til at gå? Jeg er der nogen, der... Nå, du. Hallo, Oliver, gå nu væk! Der er meget støj. Ja, jeg går i gang med mine lidt mere. Hvad fanden er min pickaxe? Hvem er pickaxe? Jeg har en her. Det får du ikke. Der er noget sten og vand. Har vi noget iron? En trap her. Jeg laver en ny stempel, jeg skal sikkert også. Og det er store træ. Jamen, du skal ikke lave noget med iron pickaxe, det er nu skal vi bare ned for at finde. Så nu flytter jeg. Det var også problemet før, det var, nu flytter jeg det her, sådan så vi alle kan. Nu står det der, så kan alle. Næh, en bedte hund. Jo, Mikko har taget alle tingene, tror jeg. Jeg har ikke taget nogen ting, jeg har kun en pickaxe på. Vi skal have noget mere, har vi ikke en masse kul eller noget sted? Jo, der. Så laver vi lige noget mere lys. Hvor står den der? Så skal jeg prøve det der. Hello. Skal vi ikke rykke den der intern længere ind? Nej. Det kan jeg også vel. Hvorfor gjorde du lige det? Jeg var lige gerne med at bygge verdens flotteste ting. Bum. Jeg har fundet sø. Har du fundet sø, eller har du fundet én sø? Jeg har fundet sø. Jeg tror ikke, ja, jeg tror, det var den sø, som Oliver mente, havde ændret sig. Fuck, en mærkelig sted at spawne, mand. Jeg ser, hvor det er. Vi har savetrænget ændret sig. Det er mega mærkeligt. Ja, jeg spawner aldrig det samme sted. Hvor spawner vi egentlig altid her? På et tidspunkt, så tror jeg lige, jeg går i kreativ undersøger det. Ej, fy på bob. Hvad er du herinde? Hej. Hvad fanden? Jeg prøver på at lave... Prøv at se, det her det bliver åbenbart blevet udvidet, så nu laver jeg en pool. Lad være dit fint! Lad være! Så skal det gøres på en ordentlig måde. Der. Jeg tror faktisk lige, Nu skal jeg ud og hente noget vand. What the fuck? Træerne bare lige vokset. Jeg tror jeg skal lige undersætte med det samme. Træerne de bare tørre meget vokset. Kan du mig? Og nu skal jeg lige lave en. Godt. Så er der skidtøj, og så er der en eller anden, der gider op for sig. Så de dør. Jamen lidt. Det er jo trods alt mig, der er gæst. Selv.
derfor, du skal gøre det. Nød, det ser jeg ikke noget af. Jeg skal bruge masser af iron. Hvad fanden laver du deroppe, Louise? Det bliver Mikko. Bare lige for at... Så det bliver Mikko. Vent der, hvor der er den, Mikko. For helvede. Jamen, så vent lidt. Det kunne gå meget igennem sådan noget. Bokket er meget bedre. Nej, kan du gå væk? Jamen, det er ikke, når man ikke kan få det til at virke. Jamen, jeg kan få mit til at virke. Jamen, mit virke giver mig sig. Jeg tror, det er lidt tilfældigt. Det er det selvfølgelig ikke. Der er noget gammel den måde. Jamen, det kommer lidt an på, hvad for et jæve du har. Ja, det er da svært. Du har gjort noget forkert, jo. Der er mange ting. Jeg kan køre over her, Martin. Der er mange ting. Så har jeg lige ud. Nå. Det er ikke så meget spejl. Hvad hedder det? Mikko! Hvem er det, der har lavet døren stå åben? Jeg har fundet jern. Så hug det. Jeg har ikke nogen. Sådan. Så hug det, sagde jeg. Det kan jeg ikke. Okay, så skal man... Det er rigtig survival. Vi TB'er hele tiden til. Ja, lige se. Så skal man... Nej, vi skal sgu længere op på pivet. Okay. Jeg synes egentlig ikke, det er så meget survival, men jeg synes, det er mere det er sådan noget af en anden måde at sige dårlig lort på. Tak, men. Se, hvad gør vi? Sådan der. Ja, det passer så meget godt. Hej, dumme edderkop. Hvorfor fanden står der stiger på mig? Sådan. Så er det altid, hvor skal vi være. Vi har en kæle edderkop. Det tror jeg på. Det er fordi, det har fået øje på Laurit. Er vi... Laurit, du har, okay. Du har en Mr. Lover. Så fik vi lige der på plads. Så næste gang spawn derhenne, så hvis I ikke vil tilbyde til nogen, så kan I... Jeg skal ikke sige, at det er sådan en udfordring af sig selv. Det er, at man skal prøve at gå tilbage. Haha, æderkoppen er der. Gå væk! Vandle dem op, som jeg bliver. Jeg kigger ikke. Jeg har lukket øjne. Au. Au, nej. Okay. Men Felix, hvor var det, du havde fundet sådan en god mine henne? Nej. Ja. Hey, ved nogen af jer, hvordan man laver evighedsvand? Evighedsvand? Ja. Du laver en... Nå, sådan en evig kilde. Prøv, kom her. Sjovt nok. Du skal lave en firkant. Skal lave en firkant, og skal bare fylde felter. Den med vand. Jeg så ikke det her, og skal bare fylde den med vand, eller? Ja. Frederik, døde du også heroppe? Jeg døde ikke heroppe, men det er måske en god idé lige at sove sin ting. Jeg skal ikke lige sove. Jo, alt sammen sov. Alt sammen sov. Det kan ja. Jeg ikke. Jeg kigger lige, Pickaxe, bare lige blive liggende. Jeg kigger lige, om alle har om vi har nok senge, vi er. 1, 2, 3. Det er spændende for kameraet, det her. Rigtig spændende at se på. Hvor mange har vi? Skal have 6 senge? Ja, vi har ikke nok kan det at sige dig. Jeg har været de fleste af sengene. Du må ikke sove heroppe. Hele der kop, eller hvad sker der? Mikko, du skal altid drille. Sådan der. Så er vi tre, der ligger heroppe. Jeg ligger igen. Trekant. Spær dig for den der. Iron. Ja. Iron. Hey, det er min. Hallo, seriøst. Ja, du kan ikke sove. Nej, okay, vi går ned og dræber dem. Ja, godt. Jeg skal lige hurtigt lave en... Sådan der. Oh, fuck. Du
Der måtte Carsten, mand. Felix! Åh, oh, nej, jeg vil ikke dø! Nej! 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 Hvad er der med det der? Hey, hvorfor må jeg ikke engang komme op i min eget loft længere? Ja, det bor jeg da ikke der. Det gør jeg ikke. Og jeg skal ned. Jeg fik et svær. Brug et svær. Her, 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 her. Hvorfor spawner jeg oppe taget? Baby ko! Ud og drej dem op. Der var en. Nå, man, det var bare det. Sådan der. Ha, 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 ha. To creeper! Ja, ja. Okay, hvis der er en creeper, lad være med at prøve at slå en creeper ihjel ved huset. Så får jeg den væk, så hvis de springer. Ja, jamen det går jo. Jeg har også lige jadet væk. Den sprang herhenne. Er ikke noget med, at jeg havde en hund? Ja, okay. Der er ikke en hund, der sidder henne på et tidspunkt. Jo, der er en hund henne i skoven. Men det hjælper sig ikke. Klappet til løbet. Nej, Mikko, seriøst. Slå den ihjel. Nej, jeg lod den være. Den er her. Tak. Sådan der. Kom så, hund. Skud dig et monster. Der var et nummer, det var stadig bare Louise. Det er da godt, at jeg tager en om mig. Man kan ikke se forskel med det. Der er pænt lige så rød, synes jeg lige. Ikke noget, man kan få sådan en creeper mod, men lige så rød creeper. Kan du sagtens, tror jeg. Ja, altså hvis du gør noget ændre på din på ende ved dit Minecraft i din mappe, nå, jamen sådan så der er forskellige slags creeper, men jeg synes, at de ene de springer, hvis de andre laver vand, og så er der nogen, der gør det ene eller andet. Det kan du godt, det er... Ja, det er det, jeg mener. Sådan. Jeg skal faktisk tage noget, som jeg kan tænke, så vi kan begynde. Jeg har snart fået alt vand til at blive lige. Til at blive helt lige? Nej, det er faktisk ikke engang nogen, og det er en special pack. Ja, men det er en mod, når de sådan springer på forskellige måder. Der findes også en mod. Jeg dør så meget. Nå, jeg dør nu, shit, mange creeper. Kæft, der er mange creeper. Hjælp. Prøv se. Nej. Jeg skal så meget ind og have noget spise. Ja. Kom så, hun. Så jeg har fået alt vand til Blili. Kom så, hun. Du må også bare mega lang tid. Godt, sit der. Nu kan man hoppe ned i en pool. Nå, der, nå. Okay. Nå. Nå, var der ikke et eller andet? Jeg spurgte det. Nå. Jeg vil hoppe! Jeg synes, det bliver bange heroppe. Kom så, så er der sted igen. Åh, hvad? Kom så, kom så. Monster! Monstre. Hej. Jeg skal have et svær. Okay, nu må ingen... Der er ikke nogen, som er sådan noget, der må dræbe. Nå, den er bare blevet med. Hvad siger til, hvis vi har en masse cobblestone, så bare bygge en borg, sådan rundt om huset. Sådan bygge en mur. Ja, det er en god idé. Nej, jeg kommer til at slå min hund, hvis det er været at komme i siden af. Lad ham bare sige der. Møjsvin! Nå, der døde en hund. Og der døde jeg. Nå, så spørger jeg mig selv. Felix, hjælp! Jeg skal have en ny hund. Coming to you. Nej! Nå, der mister vi lige en væg. Nej, og så stod der bare en creeper ude foran døren. Det er sådan lidt decimil. Bare rundt, den stod ikke inde i huset denne gang, hvis det er ikke alle fire vægge. Nej, køerne kan løbe! Nej! Oh, baby, kokon er løbet! Det er en rigtig succesfuld så varmt det her. Det er derfor, jeg synes, vi skal lave en... Jo, ved I hvad, så gør vi det. Muren! Muren, vi skal sørge for, at muren den i hvert fald nyder os, den er træbred, for hvis der er en creeper springer udenfor, så kan den ikke springe hele muren. Sådan der. Hvordan skal jeg få den sidste ko ind igen? Nej, men de er der. Skud han. Nej, den sidste ko er ikke inde. Hvor er den lille babyko? Den er blevet voksen, den er løbet. Den er ved at kæmpe fra. Ind. Skub til den. Er det så skub til den?
Og der ligger mange gode ting herude. Fra Nappens der bagved. Jeg har en hegn. Over. Jeg har otte hegn. Jeg begynder at komme med koppelstone rundt om hele. Hvorfor afleverer vi ikke på hundene? Prøv at vi skal op med tæppe til en anden, det er så meget skidt. Jeg skal bruge en stack cobblestone. Ja, hunde. Men jeg er i gang med at komme cobblestone op i en fin højde over. Der er mere her. Endnu. Det er faktisk ret godt at lave et hus. Sådan. Jeg fik en hund. Hvis jeg bare får en hund mere. Sådan der, ja. Hvis jeg lige får en hund mere, så kan vi out på den. Jeg mener, det er værd med at slå den, Mikkel, fordi... Ja, jeg klapper ja, okay. Mig kun en skovbrud. Jeg klapper mig kun en skovbrud. Er du dum, eller hvad, Mikkel? Er du dum i dit ansigt? Klarer ikke, når man finder en, hun klarer det, så kan det være en hættesmæs. Den er rigtig. Man skal bare finde, at vi gemmer sig altid. Det er bare urealistisk. Det er flok dyr. Ja, det er rigtigt. Jeg har så skulle det jo ske før det sådan. Du skal altid sørge for at lukke døren. Nej, jeg kan ikke finde flere hunde. Hvorfor det? Lad være. Nu har jeg faktisk en brillant idé. Kom nu. Nå, babyko! En valpeko. En valpeko. Det er den fancy tang, jeg har fået sat op, synes jeg. Lad nu være, jeg... Hvad? Oliver, hvad mere har du andet? Nu lægger jeg igen. Kæft, det lægger du. Lad nu være. To sek. Oliver, har du mere på end bare... Fordi... Du skal jo ikke tage mere på, end hvad vi andre vi har. Ja. Flade i sko. Det skulle. Drenge, ved I, hvordan vi kan gøre sådan, at vi får sat trapdown op, så vi kan lukke den over vinduet? Sæt. Okay, nu er jeg død, og så finder jeg en masse iron, ikke? Jeg kommer ikke tilbage for den næste 28. Jeg tager pickaxen med mig. Jeg kommer ikke tilbage for den ødelagt. Okay, vi skal bygge en sådan mur rundt her. Først så laver vi den i et lag, men det ville være godt, at vi kunne få den til at have bygget den hele op på huset. Det var ikke det, jeg mente. Det er fordi, at man skal lave, hvad det hedder, en borg rundt om. Hvor er det stenet blevet af? Den har jeg ikke. Det kan være en mulig. Jeg har den. Så er der sådan en sten der. Hvor sagde jeg? Jeg hader sommeren, jeg er så... Er du allergisk over for sommeren? I realiteten, ja. Har du også talt andre? Hvor lang tid har videoen egentlig været? Nej, det er fordi du er en pige. Godt spørgsmål. Det kan godt være, at vi skal til at runde af nu. Ja, den der har siddet mindst, men okay. Okay, så... Men skal vi sige tak for nu? Ej, vi skal lige have lavet borgen først, og så kan vi ordne. Det bliver næste aften. Næste aften, der bygger vi borgen. Det bliver nok her lige om lidt, vi laver næste aften. Yes. Sig farvel, alle sammen. Sig farvel. Farvel. Yes, hej.